det geocentriske verdensbillede tror man, at jorden er centrum i universet, og planeterne kredser rundt om jorden, og at solen også kredser rundt om jorden, og også månen kredser rundt om jorden. Det vil sige, at i det geocentriske verdensbillede kredser planeterne, månen og solen rundt om jorden. Det heliocentriske verdensbillede, det er det, hvor vi har solen som centrum i solsystemet og universet. Og rundt om solen, der har vi planeter som jorden og andre til at kaste rundt om solen. Og så har vi selvfølgelig månen, som kredser rundt om jorden. Og det er det verdensbillede, som vi har brugt siden 1600-tallet til i dag. Okay, jeg prøver lige at illustrere solformørkelse. Det er, når månen går foran solen her, som jeg prøver at vise det. Bolden her, det skal forestille månen. Så lige det der stykke der har vi solformørkelsen. Og når vi så har måneformørkelsen, så er det, at når månen kommer over her bagved, og inde bagved her, så har vi måneformørkelse. Når vi har halvmåne, så er det, at månen kommer ned her, og man kun lige kan se, cirka her, der har vi halvmåne. Fordi at der rammer solen halvdelen af månen, og den anden halvdel, den ligger bag jorden. Og når vi har helmåne, så er det for eksempel, når når månen er helt heroppe, så har vi helmåne. Og det er sådan, at jorden den drejer rundt, det vil sige, at lige nu, så som solen skinner ind her, så har vi sommer i det her område. Men når jorden drejer rundt her, så går det her område herhen og får vinter. Det vil sige, at det handler meget om, hvilken vinkel solen rammer jorden på. Det afgør så, om vi har vinter eller sommer.